og velkommen til Barner.dk. I dag skal vi kigge på noget software til iPad'en. Og det er et stykke software, der hedder Flood. Flood, det er en nyhedslæser, men det er ikke en nyhedslæser, du kan styre helt 100% selv, fordi at den anbefaler nogle af de ting, som den selv synes er spændende. Det er blandt andet Arts, Technology, og vi har Creative her. Ja, World Politics, Business, Science, hvis jeg skal ramme her, og Lifestyle, Entertainment og Sports. Hvis vi nu ser noget af det, som jeg godt kan lide at skrive om, Technology og Creative Things, der er nogle forskellige muligheder. Man kan scrolle op og ned på den her. Jeg ved ikke, om I kan se det ordentligt. Jeg kan scrolle op og ned på selve iPad'en. Og det er jo så de nyheder, der er. Men her der har jeg fra Gizmodo en gadget, og TechCrunch, og jeg kan scrolle igennem sådan her, og se, hvad der er nyheder. Hvis jeg gerne vil se en nyhed, så klikker jeg på den. Så popper den op i det her vindue. Super lækker, slick overflade, den har her. Rigtig sådan smooth at se på, synes jeg. Det minder lidt om at læse en avis, og så er der samtidig de her funktioner. Her trykker jeg tilbage til, hvor jeg var før. Jeg kan gå ind og læse nyheden igen. Jeg kan trykke på WebView. Så loader den selve hjemmesiden af det her, den her original hjemmeside. Nu er jeg lige på 3G-dataen, så det går ikke drønhurtigt. Jeg kan gå tilbage til tekstviewen, og så kan jeg klikke på den her, så kan jeg sige Open in Safari. Jeg kan også trykke på hjertet herover, og så kan jeg sige I love this, eller I love it. Vi kan se, hvad der står der. Love it, email this, Facebook og tweet. Så jeg kan simpelthen dele det på Facebook og Twitter og på mail og så videre. Og jeg kan også bare ind i programmet her og sige, hvad jeg godt kan lide af forskellige nyheder. Der er nogle rigtig fede nyheder lige præcis til, jeg vil forestå i hvert fald min læser her på barn.dk. Jeg vil synes måske, det var nogle af de samme fede nyheder. Om ikke andet, så hvis de er fede nok, så ender de selvfølgelig også på barn.dk, det er klart. Men det var lige en lille visning af Flood, F-L-U-D. Du kan finde den på App Store til iPad'en. Jeg har ikke tjekket nu, om den er til iPhone, men det kan I jo smide en kommentar om, hvis den er det. Tak fordi I kiggede med, og kom forbi barner.dk.